Sammenhængen mellem Islamisk Stat og Al-Qaida. Al-Qaida startede i 1988 og var ledet af Osama bin Laden. Terrorgruppen var ikke noget truende indtil den 9. september 2011, hvor de lavede et terrorangreb på World Trade Center i New York og på den amerikanske forsvarsministerium. Her døde over 3.000 mennesker. Herefter gik krigen i gang for at stoppe Osama bin Laden og hans gruppe Al-Qaida. Osama bin Laden blev fundet og dræbt i år 2011, og her håbede man på at have fået ram på terror. Men Al-Qaida fik en ny leder, som hed al-Baghdadi. Dog uddør Al-Qaida, da al-Baghdadi gerne vil have et kalifat, hvor han kan blive kalif, altså leder. På den måde blev Islamisk Stat oprettet. Det er nu blevet til en kæmpe stat, som er meget rig. De har fået deres penge fra gidseltagning, bankrøverier, olie og afgifter og told ved landsgrænserne. Våbnene har de heller ikke skulle bruge penge på, da de irakiske og syriske her har efterladt masser af våben i kasernerne på deres flugt. Islamisk Stat bruger også hård propaganda til at skræmme fjenden væk og overbevise tilhængerne i, at man er fast i troen. Blandt andet dræber de civile mennesker og henretter på åben gade, og i nogle tilfælde ligger det ud på nettet.